Industrikvarteret. Ny viden, når du har tid. Hej, jeg hedder Marianne Gade. Jeg er erhvervschef i Brønderslev Kommune, og jeg har besøg af Peter Stegger, som er formand for teknik og miljø i Brønderslev Kommune. Og vi skal snakke en lille smule omkring sagsbehandling og hvordan det ellers går i Brønderslev Kommune. Og personligt synes jeg jo, det går fantastisk godt, så det håber jeg, Peter, han er enig med mig i. Men Peter, hvad synes du? Jamen overordnet set, så synes jeg sådan set, det går ganske, ganske fornuftigt, også inden for teknik- og miljøområdet. Vi har vores udfordringer en gang imellem, og det ved vi godt, og det er noget, vi løbende arbejder med. Og det er blandt andet, når vi snakker sagsbehandlingstider. Det er blandt andet, når vi snakker personalesituationen i vores forvaltning. Der bliver vi udfordret, og de to ting hænger faktisk så også sammen. Og det er noget af det, som jeg ved fylder rigtig, rigtig meget for virksomhederne, men også ikke mindst for alle mulige andre borgere i vores kommune, at man får noget frustrationer i gang imellem, fordi ting tager tid. Men det er faktisk også et udtryk for, at der er rigtig mange, der gerne vil noget i vores kommune. Og det er jo sådan en positiv vinkel på det. Ja, for jeg kan se, at I har jo vanvittigt mange sager, også i forhold til sidste år, hvor man tænker, nu begynder det jo, nu er der krisestemning og alt muligt. Men jeg kan se, at I har jo vanvittigt mange sager i tredje kvartal. Altså væsentligt flere, end I faktisk havde i tredje kvartal sidste år. Så jeg kan godt forstå, hvis der er lidt sådan... De har lidt travlt i afdelingen. De har meget travlt i afdelingen, og noget af det, som vi bliver udfordret lidt på det her år, det er faktisk været de nye regler, der gør sig gældende, når vi snakker markeder, for eksempel Borgård, middelalderdage osv., med hele den ansøgningsproces, der har været i det for at få lov til at holde de her arrangementer. Det har udfordret både ansøger, men ikke mindst også forvaltningen. Og det har faktisk gjort, at man har fået en ekstra sagsbehandlingstid på sådan generelt inden for vores område. Men ellers er det rigtigt. Der er kommet rigtig mange nye sager også, altså byggeansøgninger i år, som vi måske ikke havde haft en forventning om, kom netop på grund af krisesituationen, som du er inde på, Maria. Jeg ved jo også, I er i gang med to store lokalplaner, både en i Hjallerup og en her i Brønderslev, omkring erhvervsområder. Og I er selvfølgelig også i gang med noget omkring byggeri, men nu er det erhverv, det, vi tager den her gang. Og det vil sige, det må være jeres planfolk, de må have relativt travlt på det område også. Det er også rigtigt. Altså man kan sige, de to lokalplaner, du nævner der, altså syd for Østerbrøndslevvejen ved Brønderslev, og også på Tolstrupvej op i Hjallerup, dem har forvaltningen arbejdet med gennem året her, og de er lige sendt i høring begge to. Eller i hvert fald, vi har indstillet dem sendt i høring. Så nu ser vi, om ikke både økonomiudvalget og byrådet der er enige med os i det. Men det har fyldt rigtig meget, men det er jo igen udtryk for, at der er pres på, også ude hos jer i Brønderslev Erhverv. I ved jo, om nogen, hvad der rører sig, og hvilke virksomheder, der gerne vil til vores kommune. Og så skal vi forsøge at lægge plangrundlaget for, at det også kan lade sig gøre. Og det håber jeg meget med de her to lokalplaner, at de kan komme igennem, således at virksomhederne fra næste år ikke kan begynde at udnytte dem. Det vil jo være rigtig godt, fordi det er jo, altså, jeg kender jo godt virksomhederne, der står lidt bag, at der er ved at blive lavet nye lokalplaner, og det er jo, der er jo ret mange arbejdspladser i de her projekter, der ligger. Men ude ved det gamle McDonald's, som vi jo så lavede, eller den gamle lokalplan ude ved McDonald's, som vi sådan til daglig kalder det, der er det jo faktisk også godt gang i den, har jeg hørt. Ja, det har jeg jo også hørt, og man kan sige, at vi har jo fået McDonald's, vi har fået de to tankstationer. Men derudover så er der jo et par virksomheder, der også har reserveret nogle byggegrunde derude. Hvornår de så vælger at gå i gang, det ved vi ikke. Eller det har jeg i hvert fald ikke hørt noget om endnu. Men det er jo det, der gør, at vi også har brug for at kigge lidt længere mod syd og få udviklet på det område. Og man kan jo også bare se den seneste historie op fra Brønderslev omkring aflastningsområdet op på Jernaldervej. Jamen hele det område, det er jo udbygget, og det er også gået stærkere, end jeg egentlig havde regnet med, at det ville. Men det er jo rigtig positivt, og det viser jo også bare, at Brønderslev er en by i vækst, og Brønderslev er en by i Vendsyssel, som gør, at folk de gerne vil være her, både når vi snakker bosætning, men primært og jo også i det her forum, når vi snakker erhverv.
Jamen det er rigtigt, der sker faktisk rigtig meget på erhvervssiden. Vi ligger jo også godt, altså, og det er nok først nu, at vi sådan rigtig er begyndt at udnytte, at vi faktisk har en fantastisk placering i forhold til specielt Aalborg. Altså vi skal i Brønderslev Kommune slå rigtig meget på den her forstadsting til Aalborg, fordi vi er bedre, vi er billigere, og derfor kan vi altså også nogle ting i forhold til Aalborg. Så hvis man skal ligge på den anden side af fjorden, så er vi jo oplagt. Emne, og det kan jeg jo se. Altså, nu er jeg jo lige så meget født optimist, som du er. Måske endda lidt mere. For jeg har jo sagt, at det nye område, det er udsolgt om 5 år. Ja, det håber jeg simpelthen, du har så meget ret i, Marianne, fordi det vil være mig en glæde at skulle arbejde på at udvikle de næste områder også rent erhvervsmæssigt i vores kommune. Og det gælder sådan set både Brønderslev og Hjallerup og Dronninglund, som jo nok er de tre steder, hvor vi skal forvente, at der kommer sådan en større erhvervsudvikling. Men det er jo positivt, at vi ligger et rigtig godt sted. Vi har de to motorveje, som kan forsyne vores virksomheder, både når de skal have varer, men også når de skal af med deres varer igen osv. Og ikke mindst infrastrukturen med også at få ansatte frem til virksomhederne, betyder rigtig meget i det her. Og det, der må vi bare sige, der ligger vi super godt i forhold til det. Ja, jeg tror også, hvis man kigger på det nye område i Hjallerup, der er ved at blive lokalplanlagt, når den går i orden, den sag, og virksomheden begynder at fortælle, hvem de er, så tror jeg godt, det kan være med til at kickstarte det område igen, hvor Hicon jo startede med at placere sig ude, og vi er egentlig kommet lidt i gang der, men jeg tror, det kommer rigtig meget i gang igen i det område, når vi får den her kørt på plads. Og det kan godt give rigtig mange arbejdspladser i Hjallerup-området. Jamen, du er fuldstændig ret, fordi den virksomhed, som jo ligesom ligger til grund for det her, snakker jo i hvert fald 40 medarbejdere og har potentiale selv op til 100, mener de, inden for den næste korte årrække. Så det er rigtig, rigtig positivt. Altså, de tegninger, de ligger op til, det er jo til, at de kan være 100 mand der. Ja, og så, det er simpelthen, jeg glæder mig rigtig meget til, at med alle fingre krydset og så videre, kommer hele vejen i mål, og vi kan byde velkommen til den virksomhed. Det håber jeg virkelig. Ja, det bliver så godt. Men skal vi ikke lade det stå som det, vi siger nu? Vi håber snart at kunne byde velkommen til en ny virksomhed i Hjallerup. Og så har vi et par stykker på vej i Brønderslev også, så det er slet ikke så tosset. Det er det nemlig ikke, og det skal vi jo huske, når vi ellers sådan snakker krisetider lige nu her. Jamen det kan godt være, at vi overordnet set har nogle udfordringer som land og som verden i øvrigt, men det er ikke så ringe, at det ikke også afleder nogle virksomheder, der stadigvæk gerne vil noget og har brug for at kunne etablere sig. Og det skal vi så være garanten for, at de kan her i vores kommune, og det synes jeg, vi er kommet rigtig langt med i et rigtig godt samarbejde mellem byrådet og teknisk udvalg og ikke mindst Brønderslev Erhverv. Så tak for det. Selv tak, og tak for snakken. Ja, selv tak, Marianne. Industrikvarteret. Ny viden, når du har tid.